Hej, jeg er Bjarke Engels. Vi har sammen med Trier Gaming lavet en udfordring til jer om at bygge bæredygtigt i Minecraft. Hej så, vi er Trier Gaming, og vi har sammen med Bjarke Engels Group gået sammen om at lave en udfordring til jer derude. Og det går ud på, at man i Minecraft skal bygge bæredygtigt, samtidig med at man giver en gave til verden. Det at give en gave til verden har vi valgt at vise som eksempel ved at integrere Amager Bakke. Ja. Og normalt så er det jo rent faktisk et forbrændingsanlæg, men så oppe på taget har de valgt at bygge en skirampe. Minecraft er et spil, hvor man kan være kreativ og slippe sin fantasi løs, og måske få nogle idéer, som man kan implementere ude i den virkelige verden, og på den måde faktisk være med til at forme vores fremtid. Bare virker, det er Minecraft. Og i weekenden, der dystede nogle børn i en konkurrence om at skabe det mest bæredygtige univers i Minecraft. Vores opgave har været at engagere børn og unge i C40 klimatopmødet og gøre det på en måde, så den voksne generation lytter. Og det har vi gjort ved at invitere børnenes helte, den unge generations helte, Trier Gaming, ind i samarbejde med de voksnes helte, Bjarke Engels Group, og bedt dem om at gå ind og lave en fælles kreativ idé. Den opgave, I har i dag, det er at være med til at finde de her gode løsninger til fremtiden. Realdania har været med til at sørge for, at det store summit for verdensborgmestre har været her i København i den her uge. Og derfor er det for os fuldstændig naturligt at være med til at også at skabe nogle spor ved siden af. Og det så at lave noget for børn og unge er fuldstændig åbenlyst. Børn og unge er dem, der skal bruge fremtidens byer, og de skal også være med til at forme fremtidens byer. Vi kommer til at skulle arbejde på kryds og tværs som fremtidens arkitekter, ingeniører og entreprenører. Og det er altså de børn, som i dag er med til at præge verden. Det er dem, som vi skal uddanne til at være klar til at løfte ansvar. Så det er helt afgørende, at de i en tidlig alder lærer relationerne mellem de ting, der udløser en mere bæredygtig version af byggeriet i dag. Og nu er der altså kun 3 minutter tilbage. Der mange fik det bygget en hel masse, men når man så lige fik spurgt ind til at sagt, hvad giver det her til verden? Hvad har det en funktionalitet, det bygger ud over det, det er? And what I like is the fact that it's kind of almost building in harmony with nature. Det jeg synes der var super interessant i dag, hvor jeg sad i jury, og jeg sad i jury med mange forskellige mennesker. Vi havde jo alle sammen meget forskelligt fokus. Jeg sidder med min education hat på og siger, kan børnene her vise, at de har lært noget om bæredygtighed eller klima. Men så sidder der en på Lego, der har super meget fokus på, at det skal være sådan playful, og det skal være legende. Og der sidder nogle arkitekter, der har super meget fokus på design, og hvordan ser det ud, og hvordan er det i samspil med andet. Jeg bliver jo enormt begejstret, når jeg ser nogle piger, der sidder og har 3 forskellige løsninger inde i deres verden. Altså, de har opfundet en gynge, der genererer energi. De har lavet en bil, der kører på skrald. De har bygget et hus op i et træ, som hjemløse kan bo i. Hvordan kan vi være mere bæredygtige på vores transport? Men også, hvordan kan vi hjælpe andre mennesker? Det synes jeg jo var helt vildt fantastisk at se. Jeg vil gerne se Ask 994.